Hvis det tager lang tid, så venter vi bare. Skal jeg lave ligesom den der video, der fik 90.000? Den er seriøst fucking kvik i omdrejningerne. Yeah. Unknown brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right.
happen, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you flying, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying I know that I gotta stay away from all your games. Yeah, I know that I found somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. Nå, men jeg er i gang med at pusse radioen lidt, og så er jeg ved at skifte dyse på jakken, fordi at efter den har fået det nye cylinderkit på, så før der kørte den med Stage Expression Mark 2 og så et uoriginalt stempel, og så nu der har den jo så fået et helt nyt Mark 2 med det originale stempel, så det er sådan lidt forvirrende hvad dysen skal i, fordi at jeg ved ikke om den skal være højere eller lavere end den havde i før, men vi kan vist alle sammen godt blive enige om, at den skal op. Så jeg tror jeg sætter en 128'er i nu. Og så må jeg håbe på, at det kører godt. Hvis jeg fik hentet min kasse med dyser. Men inden at jeg er til at skifte, så vil jeg godt lige hjælpe folk derude. Der er sikkert mange, der allerede ved det. Men nogle gange, det er også sket, det skete også for mig selv nemlig. Det er derfor, jeg ved, det er lidt farligt. Man skifter selvfølgelig hoveddysen. PVK er det på min karburator. Det er jo hoveddysen. Og så er der også tomgangsdys. Og man skal altså også holde øje med sin tomgangsdys, fordi det er jo, altså du ligger jo ikke og kører fuld gas hele tiden. Det her, det er jo når du kører fuld gas, så er den på så er den på hoveddyssystemet. Men når du ligger med måske halv gas, så er den på tomgangsdysen. Så er det lidt farligt, hvis du har en alt for lav tomgangsdyse i, og en for fed heroppe. Så er det nærmest bedre, at du ligger med fuld gas hele tiden, end du ligger med halv gas. Det havde jeg selv fucket op. Jeg kørte standard tomgangsdyse og for fed hoveddyse. Og det, så mens jeg lå sådan halv gas, hvad fanden sker der her? Det var så fordi min tomgangsdyse var for lav. Heldigvis så spiste den kun et tændrør, så nyt tændrør, og så lige dysen lidt op. Så begge to, så spiller det. Yes, det var lige lidt en lang forklaring, men jeg håber, I forstod det. Men det lækre ved det her, det er, at normalt så skal man have sædet alt der vendt karburatoren om og sådan noget, for at man kan komme ind og skifte dyse. Men her, på den her på linifætter, så tager du bare den her ud. Det er hoveddysen, jeg skal skifte. Og så tager du den der ud, og så er du bare en ny en at skrue op i. Så det er dejligt. Dog så er manuel benzin herinde på, så bliver jeg så til mit sæde af alligevel, for at kunne lukke for benzin. For ellers når jeg skruer den der ud, så vil det jo bare pisse ud. Og med de benzinpriser, vi har i dag, så vil jeg helst ikke gøre det. Yes, her kan I se den manuelle benzinhane her på. Det er bare sådan, man drejer sådan her. Det er egentlig meget simpelt. Men grunden til at have den på, det er fordi, at når man kører sådan store cylinderkits og store karburator, så det er ikke altid vakuum, den kan følge med. Sådan. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg mener, GT han har lavet nogle videoer, hvor han forklarer om det. Dem kan I gå ind og se, hvis der er. Så kan vakuumen ikke følge med, og så det kan hurtigt koste et stempel, hvis at så får den jo ikke benzin og smørelse og så videre. Så hvis I kører med nogle store cylinder og store karburatorer, så vil jeg anbefale jer noget manuel benzin herinde. Yes.
Jeg tager lige den der skrue der. Der kom lige bundkar ned i mit arm der. Så tager jeg bare lige lidt bremserens, så lige jeg skyller min karburator. Sådan. Fordi den er lidt sovset. Og der. Så mener jeg, at det er en 6'er. Der er nede ved... Det må være sådan en fætter her, der er deroppe. Det jeg kan lide, det kan jeg jo bare lige kigge her. Og nu fik jeg så dyserøret med ud. Jeg fik dysen ud, men jeg fik så desværre dyserøret med ud. Men ja, det gør ikke så meget. Jeg tager den bare lige ud af dyserøret, og så sætter vi en ny ind i, og så skruer bare dyserøret op. Yeah. Unknown Brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see Okay, som vi kan se, så kunne den godt starte, men jeg ved faktisk ikke helt om min choker. Jeg har sådan en stage 6 choker med sådan en kabel. Og nogle gange kan det godt komme i klemme, og så får den for meget, altså så chokeren til, ikke? Og jeg synes, den røg jeg helvede til. Men det kan selvfølgelig godt være, fordi den var pissekold. Og den er slet ikke, altså jeg har ikke kørt på den i et par dage nu. Og så har jeg lige skiftet lys, og så startede den op. Så, ja. Men vi er lige ved at dø. Min hund er ved at dø derovre. Se hvor toget er.